Hej Theresa. Hej. Og tak fordi du vil have os med ud og træne i dag. Vi skal ud og prøve græsset i dag. Ja. Herude i Brøndby. Jamen selv tak. Det var fedt, du vil være med. Jamen, jeg har gjort mig rigtig mange tanker. Seattle er langt væk, men på den anden side, så er der ikke nogen, der har været i USA og sagt, at det var en dårlig oplevelse. USA er et utroligt spændende land, så hvem siger nej til at få lov at bo derovre i 2 år? Jeg glæder mig helt sindssygt, også fordi jeg tror bare, der venter så meget nyt, som man bare går og venter på. Ja. Så lige nu så er det kun det positive. Og så kan det være, at hvis du spørger mig om et par måneder, at det er lidt hårdt at være så langt væk. Men lige nu så er det kun det gode, der fylder, heldigvis. Hvad har det betydet for dig, det ophold i Vålerenga, i forhold til nu at tage et skridt mere? Og ja, nu tager du over på den anden side af jordkloden. Jamen, jeg tror lidt, at Vålerenga var springbrættet ud i den store verden. Det var slet ikke så farligt, som man gik og frygtede. Det var faktisk rigtig fedt, det der med at møde nogle andre hold, end man har været vant til at kende. Og det der med, at hver kamp er lidt mere spændende, end hvad man også har været vant til her i Brøndby. Og så tror jeg kun, det bliver endnu federe over i USA. De har nogle af verdens bedste spillere i den liga. At jeg kan blive udfordret hver kamp individuelt, det glæder jeg mig rigtig meget til. Og det er jeg også sikker på, at jeg skal være med til at udvikle mig som fodboldspiller. Jamen, jeg synes, det er utrolig stort at være på landsholdet, og det at få lov at repræsentere sit land og vide, at man er blandt de 20 bedste i Danmark, det er jo et kæmpe skulderklap. Jeg elsker at være afsted med landsholdet, og jeg vil sige, nu har jeg været med så mange år, så det er ikke fordi, man altid tænker så meget over det, men når man så går på banen og står og synger en nationalsang, så er det bare kuldegysning over det hele, fordi at det er altså bare noget specielt, og de piger og det, vi har bygget op, og især jeg over det seneste år, vi har været igennem en kæmpe succes i sommer, så jeg nyder rigtig meget at være med landsholdet. Jeg vil sige, sidste år, da jeg var i Norge, det der med at komme hjem til det danske og være sammen med de danske piger, det er bare utroligt fedt. Altså. Bliver man mere dansk af at være væk? Nej, men jeg tror, man sætter lidt mere pris på, når man så er hjemme, eller i hvert fald er sammen med de danske piger og de oplevelser. Og man kan sige, at lige nu er vi ret mange forskellige lande på landsholdet, så de ting, vi kan hjælpe hinanden med at bidrage og dele for de forskellige kulturer, som lidt er, det nyder jeg bare utrolig meget. Og ja, jeg synes, det er så fedt at være med landsholdet. Om 2 år sidder du måske på vej hjem i flyet, måske er du på vej et helt andet sted hen. Men hvis du så skal kigge tilbage på din Seattle-tid og sige, okay, det har været en succes. Hvad skal der så være sket for dig, for at du kan sætte flueben ved det? Jamen, så skal jeg have spillet en masse god fodbold. Jeg skal have været blevet en bedre fodboldspiller, trods at jeg til den tid nok er lidt ældre. Så vil jeg også gerne have et mesterskab med hjem og en VM-medalje med hjem derfra, fordi der har jeg i mellemtiden også været til et VM. Og det skal også gøre det svært for mig, om jeg skal fortsætte med at spille fodbold, eller om jeg skal lægge støvlerne på hylden. Det er da noget, man nogle gange tænker over, fordi at man er i en alder, som jeg er i. Men igen, jeg er ikke færdig med at udvikle mig. Det er jeg sikker på. Og så længe jeg kan blive bedre, og så længe jeg spiller og synes, det er sjovt, og så længe jeg stadig er sulten på oplevelser, så bliver jeg ved, og det er jeg. Jeg vil til et VM med landsholdet, og nu har jeg også fået den her kæmpe mulighed at tage til USA og spille fodbold. Så det beviser jo bare, at trods min alder, så har jeg slet ikke oplevet noget.